det er fællesskab. Det har vi haft S selvfølgelig endnu mere nu, for det at nu efterhånden, som man så bliver ældre og sådan noget, så har man, så har man selv fået en familie med børn og børnebørn og sådan noget, så det, sluger det meget, det godt, Men alligevel så vil vi jo hinanden her, ikke Og øh, ja, jeg tror, vi godt kan bare sige et ord fællesskab, Det er det. Det er det for mig. Og når jeg kommer hjem ude for verden, og har oplevet mennesker måske, som opfører sig åndssvagt, så tænker jeg, nej, hvor jeg bor jeg er godt sammen med de mennesker, jeg bor sammen med. Jeg er glad for det. Det er